Velkommen til endnu en chilismagning. Vi har fundet sådan en lille sag herfra, importeret fra The Land of Opportunity, som man siger. Det er en 7-pot dupla, eller dockla, jeg ved ikke helt, hvordan man udtaler det. Desværre i tørre format, da det er lidt svært at skaffe friske chilifrugter på den tidspunkt. Men den tror jeg, at vi alle sammen glæder os til at smage på, eller måske frygter det at smage, men nu vil vi jo se. Det bliver spændende at udforske det tørrede, vil jeg sige. Det tørre område. Det skulle være lige så stærkt som... Det skulle ikke bare være lige så stærkt, det skulle muligvis føles lidt stærkere. Så det er vel sådan chiliens svar på kødets beef jerky, ikke? Det må man sige, altså, det må man sige. Ja. Men det vil egentlig bare gå i gang, og så sige, som vi plejer at sige, tyk godt. Og tyk ekstra godt. Rigtig. Godt lov til lige. Og heller det glæste lige. Jeg vil gerne lige sige tak. Ja, velkommen til Krilla. Velkommen til Krilla. Vores chili burgers. Chili burgers. Og så er det nu. Skål! Skål, skål. Jeg kan allerede mærke, at der... Er det godt stærkt nu? Den er lidt svært tyk. Det er som om, det ikke er meningen, at jeg burde tykke på det her. Den går lige på stemmebåndene. Okay. Hold da op. Ja. Jeg vil ikke være med alligevel. Lidt sur. En bitter smag. Nej, ikke sådan den samme frugt. Det er simpelthen bare... Jeg skal måske lige så sige, at den er blevet målt til 1,8 på Scoville-skalaen. Millioner. 1,8 millioner. Så den er rimelig hentet fra en af de øverste hylder. Så kører vi. Det ser jeg tænderne. Ja. Man sidder tænderne. Ikke igen. Ja, god med fart. Godt med fart, jo. Det var rigtig godt i halsen. Det er godt i ørene. Jeg har altid været imod det her. Især det tørrede. Jeg har brugt ud i fingrene. Synes ikke, den er stærkere end den? Jo, den sidste, den er stærkere end sidst. Det er et voldsomt. Den brænder meget voldsomt. Det er allerede i gang med hovedet. Det brænder meget voldsomt, at spøgelseslivet. Hvordan synes bliver det her nu? Ej, den er for næsten. Ej, den er meget værd sidst. Det kommer ikke. Rigtig godt nummer, det her også. Jeg kender den. Okay, jeg kender den.